siden jeg var med her, har jeg primært, og det er ikke løgn, altså, jeg lyver jo aldrig, jeg siger altså, jeg har sovet og spist, taget lidt på igen og været lidt ude at rejse, og du ved. Men nu var det slut, tænker du så stadigvæk, at det var fedt at være med, og det har været en god oplevelse? Altså helt ærligt, jeg ved godt, jeg er faktisk ikke typen, jeg siger, når jeg fortryder, at jeg har været med i noget, og jeg siger også, jeg bruger aldrig udtrykket, the show must go on og sådan noget. Jeg kan oprigtigt sige, at jeg har ikke fortrudt det overhovedet. Jeg synes, det har været meget hårdere mentalt, end jeg regnede med. Fysisk havde jeg regnet med, at det var rigtig hårdt, men mentalt vidste jeg ikke, det var så hårdt. Altså, at jeg har noget med mit sind har brug for ro en gang imellem. Og at jeg ikke har haft 4 dage, bare sådan på et tidspunkt, hvor jeg kunne koble fra og sige, nu kommer jeg tilbage som frisk. Du kan allerede sige, 3 uger, ikke danser, og nogen synes, jeg danser godt i aften. Det er godt for mig at hvile. Mit hoved er godt for mig at hvile min krop, og det har jeg slet ikke haft mulighed for. Så derfor synes jeg, det var hårdt. Hvad er du i gang med nu, når du skal være? Ingenting. Jeg har ingenting. Så, men du skal ikke blive ved med at hvile, vel? Nej, jeg starter med at træne, men jeg har ikke noget arbejde. Jeg ved ikke, hvad der skal. Jeg har heller ikke noget sigte. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Men jeg er blevet 50 og har fået pink hår. Du kan kalde det desperat. Du kan kalde det paprika-agtigt. Du ser ikke desperat ud. Du ser skønt ud. Jamen, jeg er også glad. Jeg har det skide godt. Det er også første gang i mit liv, jeg sådan har det sådan, jamen, jeg ved ikke, hvad der skal ske, og det er nok meget godt. Så må vi se. Jeg ligger ikke bekymret og skriger angst på gulvet. Du skal også en anelse stolt af sig selv, faktisk. Ja, det håber jeg da. Ja, men det er fordi, det er så svært for mig at blive stolt af mig selv. Men jeg tænker, at nu, når jeg ser den freestyle igen, og jeg hænger deroppe under loftet, og jeg har aldrig nogensinde i mit liv forestillet mig, at jeg skulle mere end 20 cm over overfladen, så håber jeg, at der er et eller andet inde i mig, der siger, det var godt gået. Claudia, er du meget skuffet over ikke at vinde? Nej, overhovedet ikke. Jeg synes, vi har vundet i og med, vi står i finalen sammen, og vi har fået lov til at danse alle ugerne ud. Så. Men lige da de ikke sagde Johannes Nymark og Claudia Rix, var det så alligevel ikke sådan lidt øv? Det er da altid lidt øv, men jeg synes, det er fuldt fortjent, at de andre har vundet. Jeg synes, de var rigtig, rigtig gode. Og hvordan har det været, synes du, at danse finale i Horsens? Det er der jo ingen af jer, der har prøvet før. Du har jo heller ikke prøvet det, selvom det er dig, der er professionel. Det var fedt. Det var super, super fedt. Altså, man har været lidt træt. Så det at komme ind og mærke publikums energi, det gav lige det boost, man havde brug for at fuldende en finale. Og til allersidst, nu er du jo også næsten blevet lige så god som en professionel. Skal I blive ved med at danse, og skal I danse sammen? Nej, jeg tror, vi er til cafébesøg. Billedbladet. Danmarks Royale Ugeblad.